Jeg bliver simpelthen nødt til at sidde og kigge ned med tallerken. Det her, altså jeg er bange for, at jeg bryder sammen med grin lige om lidt. Det er det mest hysteriske, jeg nogensinde har oplevet. At konen sidder og mader ham, mens der står en tjener og tørrer ham om munden. Og nu står der en og vifter ham. Der står kraftigt en og vifter ham nu. Jeg kan simpelthen ikke det her. Nu er der også en, der rærer ham. Altså, der er en eller anden, der må sige et eller andet sjovt, så jeg kan få grinet af. Jeg er fuldstændig ved at eksplodere. Altså, det er... Ever since I got married, I have never eaten myself. Really? She feeds me. I feel comfortable. It's Okay. a habit, you know. This is the most crazy experience I've ever had.